Tobias, 19 år, Viborg FF. Hvem er den bedste danske spiller for din årgang? For min årgang? Mohamed Darami. Hvad er dit yndlingshold? Liverpool. Hvem vinder Superligaen i år? FC København. Favorit til Lisa? Prison Break. Sidste ting, hvem var det for dig? Det var et eller andet svensk bedst, jeg kan ikke huske det. Hvem er din idol? Mit idol er Lionel Messi. Hvem vinder Champions League? Det gør Liverpool. Hvad er din livret? McDonald's. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldspiller? Ingen anelse. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Det må være oprykningssugningen. Tusind tak, Bæk.